Hej, mit navn er Esben Borg Jacobsen, og velkommen til min lille serie om, hvordan man tænder bål. I dag skal vi snakke om, hvordan man laver charcloth, og have en lille demonstration af, hvordan man bruger det. Følg godt med, så ser vi, hvad der sker. Det, jeg har med i dag, det er nogle forskellige materialer, som vi skal prøve at lave charcloth af. Det første, jeg har her, det er en stump af et par gamle cowboybukser. Helt almindelige, gamle, kedelige cowboybukser, der er blevet klippet i stykker. Jeg har en stump af et gammelt viskestykke, som også er gået i stykker og har efterhånden været brugt rigeligt. Jeg har en tom vaselinedåse, som jeg har brugt tidligere. Der er ikke noget specielt ved den, andet end at der er et lille hul i toppen af låget, som er lavet med en tegnestift eller et lille søm, eller hvad man nu lige kan finde. Og til sidst så har jeg min ferro rod, som vi skal prøve at tænde bål med. Grunden til, at vi gerne vil have et lille hul i vores vaselinedåse, det er, at det der egentlig sker, når vi laver charcloth, det er, at vores materiale det bliver varmet så meget op, at det gerne vil forbrænde, men det ikke kan forbrænde. Det vi jo skal huske, det er, at der skal ild til, før noget det kan brænde, og når vi kun har sådan et lille bitte hul her i vores vaselinedåse, så får det ikke ild nok til, at det kan brænde. Hvis man er lidt kemi-fysik-nørd, så er det faktisk det, der hedder en ufuldstændig forbrænding. Når vi skal have varmet vores materiale så meget op, så vil vi også gerne have, at det ikke ligger i alt for mange lag. Så når vi laver de her små stumper, som vi putter i vores vaselinedåse, så skal vi sørge for, at det ikke ligger i for mange lag. Jeg tager en lille smule af viskestykket her og putter det ned i dåsen. Jeg tror lige, vi skal over en gang til. Så der er så plads til noget cowboybukserne. Sådan der. Så har vi nogle ganske få lag af viskestykket. Og så tager vi også lige et stykke af cowboybukserne. Sådan der. Og putter det ned sammen med. Sådan der. Og så skal vi have låget på. Det næste skridt, det er, at vi smider det hele i bålet. Og bålet, det behøver ikke være stort og flammende. Det er sådan set nok, at der bare er nogle små gløder i, sådan at vi kan få varmt materialet helt op. Nu putter vi vores lille vaselinedåse ned i bålet. Og igen, det vigtige det er ikke, at der er store flammer. Det vigtige det er, at der er en god varme, sådan at vi kan få varmt materialet godt op og få det hele til at blive forkullet ordentligt. Lige om et øjeblik, så skulle vi gerne se, at der begynder at komme en lille smule røg ud af hullet i vaselinedåsen. Og det er et tegn på, at vi gør det rigtige. Når vi tager dåsen ud af bålet, så skal vi gøre det, at vi lige lægger den på hovedet, så at hullet det vender nedad. Og det gør vi for at forhindre, at der kommer ilt ind i dåsen, så vores materiale kan begynde at gløde. Hvis det sker, så begynder hele vores materiale at gløde, og så er vi sådan set lavet spildt arbejde. På et tidspunkt, når dåsen kan røres ved, uden at man har fingrene, så er den klar til, at man kan åbne den og se resultatet. Det fine ved det her, det er, at ens materiale ikke kan få for meget. Så hvis materialet er brunt eller ikke ordentligt sort, når man åbner dåsen, så kan man bare lukke den igen og smide den i bålet og give den lidt længere tid. Nu hvor der er holdt op med at komme røg ud gennem vaselinedåsen, så kan vi godt tage den af. Når der ikke kommer mere røg ud, så er det tegn på, at det er færdigt med at forkulde. Når dåsen igen er klar til at røre ved, så kan man roligt åbne den. Og igen, hvis man kan se, at ens materiale det ikke er helt sort, eller det er lidt brunt, det er måske svært at se, men det her det er en anelse brunt, så kan man bare putte det ind i bålet igen. Når man tager fat i materialet og trækker i det, så skulle det gerne være meget porøst og meget nemt gå i stykker. Det ser ud til, at der kun er en lille smule af det her, der ikke helt er nok. Det var viskestykket det her, så må det her være cowboybukserne. Den måde vi antænder det på, det er ved at tage en lille smule af det, og så med en ferro rod eller et forstørrelsesglas, eller hvad vi nu lige har, giver vi det en god omgang gnister, og så er der gang i det. Au. Lad os prøve at se, om cowboybukserne også virker, som vi gerne vil have dem til. Og igen, det er meget porøst, når man trækker i det, så går det nemt fra hinanden. Så er jo nok. Det virker også. Nu hvor vi har fremstillet vores charcloth, så vil det også være på plads med en lille demonstration af, hvordan det bruges. Det jeg har her, det er inderbarken af en thuja, som er blevet revet godt og grundigt i stykker og er blevet knast og revet, så man rigtig får eksponeret alle de små fine fibre.
Vi vil meget gerne have eksponeret alle de små fine fibre, fordi så kan vi rigtig nemt få gløden her forvandlet til flammer i den her. Det gælder om, når vi laver sådan en fuglerede, som det kaldes, det er at få samlet så meget af varmen på et sted som muligt. Så det vi gør, det er at lave en lille fuglerede-lignende konstruktion, sætter en glød til vores charcloth og putter den ned i, og så puster vi, indtil vi forhåbentlig får en flamme. Det her, det er barken fra en eller anden slyngplante, som jeg ikke kender navnet på. Men når vi får flammer, så skulle den gerne tage imod flammerne, og så skulle vi gerne kunne forlade os et ganske lille bål her. Når vi først har det, så skulle vi selvfølgelig også gerne kunne have noget mere, som vi bygger videre på. Men for demoens skyld, så vælger jeg kun at gøre det her. Det var alt for i dag. Jeg håber, I har fulgt godt med, og at I har lært noget. Og hvis der skulle være nogle spørgsmål eller kommentarer, så sig gerne til.